Hej og velkommen til en sjov video. Med os to. Hvor vi skal frem. Vi skal først hen til kameraet. Ja, kom nærmere. Og I må... Nej, jeg kommer op igen. Jeg kommer op. Kom så. Så kører vi. Og de siger til, når filmen er færdig. Den stopper lige pludselig. Kom så, kom her. Kom op. Så skal I se eksperten i aktion. Herovre. Det er ballerne, is.